I Vendsyssels fantastiske natur ligger Hirtshals, lige der hvor Nordjylland skyder ryg mod det brusende Vesterhav. Hirtshals er kendt som en af Danmarks største fiskerihavne, omgivet af kilometervis af hvide sandstrande og Vesterhavets særprægede klitlandskab. Men Hirtshals er så meget mere. Der er et livligt handelscentrum med caféliv og specialforretninger og en gågade, der slutter med en pragtfuld udsigt ud over Vesterhavet. Og der er altid liv og aktiviteter, og det er spændende at følge med i, og det er en attraktion i sig selv, både for os lokale og for gæster, der kommer hertil. Vi er omgivende af natur. Vi har havnen, vi har stranden, vi har skoven, og det er det, jeg godt kan lide. Og at det også er et lille samfund. Man hilser på folk på gaden og ved, hvem de forskellige de er i byen. Så har vi et stort foreningsliv. Der er rigtig mange, som er aktive i foreninger. Det er løbeklubber, det er rideklubber, det er for børn og voksne. Det gør, at alle kender hinanden og er aktive på en eller anden måde og tager noget ansvar for, at der sker noget her, og at byen er levende og attraktiv at bo i. Min kone og jeg, vi er begge to meget aktive i vores lokale løbeklub. Hvis vi løber den ene vej, så kommer vi ned på stranden, og den anden vej, så kommer vi ud i klitplantagen, og det er fantastisk. Jeg har det fint med blæsten. Jeg løber, så jeg elsker modvind. Hirtshals er et godt sted at bo for børnefamilien med gode skoler og mange attraktive boliger til en kvadratmeterpris på under det halve af den, du finder i Aalborg. Cirka 40 minutters kørsel herfra, og så kan du få havudsigt med i prisen. Hirtshals er stolt af sin skole, som kommunen med en investering på 17 millioner kroner har gjort ny og tidsvarende. Hirtshals skole her på matriklen er faktisk en helt traditionel byskole. Den ligger lige i centrum af byen. Vi har jo fået nogle områder, som ikke er traditionelle klasselokaler. Det er et stort nyt bibliotek, store faciliteter i forhold til de praktisk-musiske fag, der betyder, at vi virkelig kan arbejde hen mod den pædagogik og de læringsmiljøer, som vi gerne vil understøtte her på stedet. Vores 3 børn går på vores lokale skole. Der er masser af gode legekammerater og godt sammenhold, og det vi er rigtig trygge ved. Hirtshals giver dig nogle af Danmarks smukkeste rammer om et trygt og godt familieliv. Velkommen til Hirtshals.